Her har vi en opbygning for stihold med en palfingerkran på, som også kan køre ren batteridrevet. Der sidder en batteripak, som vi har monteret i samarbejde med et svensk firma, der hedder ETP, som består af 2 lithium-batterier, der sidder monteret her i hver sit skab. Og i det sidste skab, der har vi en elmotor og styreenhed til elmotoren. I elmotoren bagved, der er der monteret en ganske normal Parker 45 liters LS-pumpe på, som leverer olien til kranen. I og med, at elmotoren den går lige over 2000 omdrejninger, betyder det, at vi har fuld ydeevne, fuld flow, fuld tryk til kranen, så den kører mindst lige så godt, som når vi har dieselmotoren i gang. Systemet er parret sammen med hydraulikken på dieselmotoren, så man enten kan vælge at køre ren batteri og ren diesel, uafhængig af hinanden. Lige på den her bil, der har vi mulighed for at tilknytte en helt separat hybridstation, der kommer med elmotor på, hvor man simpelthen tilslutter de hydrauliske forbindelser her, og så en elforbindelse. Så er du helt separeret fra bilen med el, så du har mulighed for at koble dig på en byggestrøm ekstern fra din byggeplads, fabrik eller hvor du nu holder henne. Vi har under vores test af kranen oplevet rigtig god rækkevidde på batteriens kapacitet. Vi har stået herude og kørt en hel dag uden at komme under 50% af kapaciteten på batterierne.